Mit råd til kommende studerende, der skal leve på SU, øh, det vil være at lægge en madplan. Det har jeg i hvert fald fået rigtig meget gavn af. Øh, derudover så må man lige vægte, hvor meget man øh, har brug for nyt tøj, hvor meget man øh, vil gå i biografen. Øh, fordi hvis det er de ting, man vægter højt, så vil jeg klart anbefale at få et studiejob. Øh, men hvis det handler om lige at overleve på, på nippet, så, øh, så, så kan man også godt klare sig på en SU, det er ikke det.